Hvorfor laver vi den her video her? Fordi jeg gerne kan vise, hvordan det er at have en lillebror, eller en lillesøster, der er i ADHD. Hvordan er det? Altså, det er irriterende. Hvordan er det at være storesøster? Man kan aldrig få privatliv. Man skal hele tiden lege med den person, og ja, han er bare... Hvad mener du med, at man altid skal lege? Altså, han bliver ked af det, når man ikke gider at lege, og man gerne gider have privatliv. Altså... Jamen, kan du ikke bare sige nej? Nej, faktisk ikke. Hvad sker der, når du siger nej? Så bliver han ked af det, og så siger han det til mor og far. Her er min papfar min. Og hvad så? Jamen, forstår han ikke, at du siger nej til ham? Nej. Altså, hvis han ikke... Hvis du har sagt nej til ham en gang, så kommer han igen 10 minutter efter og spørger igen. Så gider han ikke lade mig være. Og altså, det er uanset, hvor sur du bliver på ham? Ja, faktisk. Selvom jeg sparker og slår. Så stopper han ikke? Nej. Hvordan er det ellers? Er der andre ting, som gør, at han ikke er nem at være storesøster til? Ja, når han får meget slik og blandt andet nogle gange, så er han hyperaktiv. Og han kan ikke sidde stille, og ja, og især når han kan ikke koncentrere sig. Jamen, hvordan kan du se, at han ikke kan koncentrere sig? Han sidder ikke stille, og han kigger alle mulige andre steder. Han skal røre ved et eller andet. Er det svært for dig at forklare andre, hvordan det er at være storesøster til en Simon? Ja, sådan lidt meget. Hvad med voksne omkring dig? Skolelærer og sådan noget. Forstår de lidt, hvordan det er at være dig? Altså, skolelærerne forstår det ikke. Altså, jeg gider heller ikke så meget tale om det, min klasselærer. Hvorfor ikke? Hun er skide dum, er hun. Hun kan ikke forstå mig, hun giver mig skylden over alt. Og når hun skælder ud på andre, så har jeg som hun skælder ud på mig. Hvordan er det så hvordan er det, når man for eksempel gerne vil have sin mor eller sin papfar i fred? Kan man få det? Nej, ikke særlig meget. Kun når han er på skolerejse eller andet. Hvorfor ikke? Fordi han kræver meget. Altså, han er meget... Han skal... Altså, det er ikke fordi, han skal have meget opmærksomhed. Men han vil ikke. Han kræver meget. Han har trods alt ADHD. Hvad med, hvordan er det, når du prøver at snakke med din mor eller din papfar og din lillebror i nærheden? Hvad sker der så? Så kan han ikke koncentrere sig. Så skal han lige sige noget. Altså, så du kan ikke sidde alene med din mor, uden at han skal afbryde? Nej, ikke hvis han er der. Ikke hvis han ikke er der. Altså, hvis han ikke er der, så kan jeg udmærket godt. Men altså, hvis han ikke er der, eller hvis han er der, så kan jeg ikke. Hvad så hvis han, altså, hvis din mor eller papfar siger, at han skal lade være? Så bliver jeg bare død. Hvordan er det så, når han er hyperaktiv? Hvordan er det så? Altså, så går han rundt og fjoller, og ja, hvad vil jeg? Han går rundt hele tiden og er bare hyperaktiv. Det her er irriterende. Jamen, hvordan kan du forklare folk, hvordan det er? Ikke så meget. Det er meget svært. Altså, han er meget så ukoncentreret. Og han kan ikke sidde stille. Og altså, når vi spiser, så skal han hele tiden sidde og lege med andre ting. Altså, siger dine forældre ikke til ham, han skal lade være? Jo, mange gange. Men han gør det alligevel.
Altså, tror du, at andre folk forstår, at han ikke kan finde ud af det, at det er ikke fordi, han ikke vil sidde stille, men det er fordi, han ikke kan? Altså, nogen kan sikkert godt, men de fleste tror jeg ikke lige. Altså, normale familier, eller ja, normale familier med børn, der ikke har autisme, damp og alt sådan noget, de kan sikkert ikke forstå det. Hvorfor ikke, tror du? Fordi de ved ikke, hvordan det er. Altså, der er mange i min klasse, der ikke ved, hvordan det er. Og sådan en lillebror, og som der hele tiden går rundt og leger, og råber og danser og alt sådan noget. Snakker han meget? Meget. Er der nogle gange, hvor han snakker mere end andre? Ja. Sådan for eksempel, når han er hyperaktiv. Hvordan er det så, det er, når han er hyperaktiv? Bla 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 bla. Så snakker han som et vandfald, som jeg også gjorde, når jeg var lille. Det gør jeg stadig. Men ja. Altså, hvad hvis man siger til dig, du skal holde mund? Så kan jeg godt holde mund, medmindre jeg ikke gider. Men det kan din lillebror ikke finde ud af? Jo, nogle gange kan jeg godt, men de fleste gange ikke. Hvordan tror du, han har det med at selv? Hvordan tror du, hvordan det er at være ham? Jeg har det svært meget, altså. Vi andre ved jo ikke, hvordan det er at være som ham, og så der er meget i, altså verden er jo stor, og der er meget, man skal se op til. Det er meget svært sikkert, altså. Jeg vil ikke kunne klare det. Hvordan er det, når man sidder og læser en bog, og man gerne vil hygge sig med ham, sammen med dig, og sådan, hvis man gerne vil læse en bog sammen? Hvordan er det? Så skal han hele tiden sidde og tage, altså, hvis man har bogen nede på lårene, så skal han hele tiden bladre frem og tilbage, til man ikke når at læse det, der står. Kunne du godt tænke, at din lillebror var anderledes? Ja, på en måde, og på en måde ikke, på grund af, han er trods alt min lillebror, og han er jo kun min, så... Vil du bytte ham for noget i verden? Også selvom han ikke kan finde ud af at høre efter, og han irriterer, og han ikke kan sidde stille? Altså, han er jo i min familie, og han er min lillebror, og jeg vil heller ikke bytte min paplillesøster for noget, altså. Man er jo familie, og sådan noget skal man ikke gøre. Hvis det nu var, at man lige pludselig kunne gøre sådan, at man kunne fjerne hans ADHD, ville du så gøre det? Altså, hvis det vil forandre ham helt vildt, sådan at han bliver helt ikke sig selv, som jeg kender ham. Så nej. Hvorfor ikke? Han er jo irriterende. Jamen, sådan noget, det... Altså, jeg har også haft en veninde, der kunne få et nyt hjerte og sådan noget. Hun ville også blive ikke sig selv. Hun ville ikke være sådan, som hun er. Og jeg vil heller ikke kunne gøre det, altså. Er der noget, du mangler? Altså, nu tænker jeg på din mor og din papfar går i sådan en gruppe, hvor de kan snakke med andre voksne omkring det der med at have et barn, som din lillebror. Kunne du også godt bruge sådan en gruppe, hvor du kom hen og snakke med andre børn? Det kunne jeg sikkert. Hvad vil du sige til de andre børn? At han var irriterende. Fordi der må være nogle ting, der er svære at sige, altså til sine forældre også, ikke? Ja. Der er mange ting. Altså, man kan måske få lidt dårlig samvittighed, når man siger, at man hader sin lillebror, fordi man hader ham jo egentlig ikke, men... Nej, altså, siger jeg sådan set heller ikke, at jeg hader ham. Altså, han er mere... Altså, han er min lillebror, og det kan jeg ikke gøre ved, altså. Han vil jo altid være min lillebror, uanset hvad. Er der noget mere, du har lyst til at sige?